Så det her det er bare de simpleste rytmer, man kan spille til. Så det siger Free, free Palestine, free, free Palestine, free, free Palestine, free, free Palestine, free, free, free Palestine, free, free, free Palestine, free, free, free Palestine, free, free, free Palestine, from the river to the sea, from the river to the sea, Palestine will be free, Palestine will be free, from the sea to the river, from the sea to the river, Palestine will live forever, Palestine will live forever. Så det er den her. Bornholm siger nej til folkemord. Bornholm siger nej til folkemord. Bornholm siger nej til folkemord. Og Israel ser er benegal, Israel ser er benegal, men bomber ikke et hospital, men bomber ikke et hospital. Så brug nu de rigtige ord, brug nu de rigtige ord. Israel begger folkemord, Israel begger folkemord. Børn i Gaza har ret til liv, kvinder i Gaza har ret til liv, mænd i Gaza har ret til liv. Alle i Gaza har ret til liv. Børn i Gaza har ret til liv. Kvinder i Gaza har ret til liv. Mænd i Gaza har ret til liv. Alle i Gaza har ret til liv. Godt. Så er der en ja, vi tager den med den næste her. Vores regering, de vender blikket den anden vej. Når Mette hun vil støtte Netanyahus folkedrab, så må vi gå på gaden, det bliver ikke i vores navn. Vores regering, de vender blikket den anden vej. Hun vil støtte Netanyahus folkedrab, så må vi gå på gaden, det bliver ikke i vores navn. Så det er ligesom den første del af den, og det kan man så fortsætte med. Starter med stikkerne der, folk til og det er ligesom den der grundrytme, som vi har spillet før. Bum, dang, dang, da, bum, dang, dang, da, bum, dang, dang, da, bum, navn, og så kommer der en variation, hvor man spiller vores regering, de vender blikket den anden vej. Og Mette hun vil støtte Netanyahus folkedrab, så må vi gå på gaden, det bliver ikke i vores navn. Vores regering, de vender blikket den anden vej. Mette hun vil støtte Netanyahus folkedrab, så må vi gå på gaden, det bliver ikke i vores navn. Så kommer man tilbage til det der. Det vender blikket den anden vej. Og det er bare for at have noget variation, noget dynamik i det. Boykot, boykot, boykot Israel. Boykot, boykot, boykot Israel. Hey, hey, ho, ho. The occupation has got to go. Hey, hey, ho, ho. The occupation has got to go. Hey, hey, ho, ho. The occupation has got to go. Og den kan man også køre variationen på 2, 3, 4. Hey, hey, ho, ho. The occupation has got to go. Hey, hey, ho, ho. The occupation has got to go. Hey, hey, ho, ho. The occupation has got to go. Så det der skift mellem bare stikkerne og folk der klapper, og så down, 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 down.
Yes. Det er god variation. Så er der den næste. The siege of Gaza, shut it down. The siege of Gaza, shut it down. The occupation, shut it down. Apartheid wall, shut it down. The hold-on system, shut it down. The hold-on system, shut it down. The hold-on system, shut it down. The occupation, shut it down. The siege of Gaza, shut it down. Apartheid wall, shut it down. The hold-on system, shut it down. The hold-on system, shut it down. The hold-on system, shut it down. Så det er sådan, I kan godt høre det sådan. The siege of Gaza, shut it down. The occupation, shut it down. The apartheid wall, shut it down. Det er ligesom grundtingen i det. Og så, det er der nogen, der kører, der kører det der, the hold-on system, hvor den så siger, the hold-on system, shut it down. The hold-on system, shut it down. The hold-on system, shut it down. Før den starter igen. Palæstina, vi vil gøre alt for dig. Aldrig skal du være alene. Bornholm støtter dig. Igen. Palæstina, vi vil gøre alt for dig. Aldrig skal du være alene. Bornholm støtter dig. Palæstina, vi vil gøre alt for dig. Aldrig skal du være alene. Bornholm støtter dig. Så I kan høre, det er det samme, som er blevet brugt før i nogle andre. Man har den der, Palæstina, vi vil gøre alt for dig. Og herovre, der kører vi det første, 1 eller 2 vers bare med stikkerne. Lad så du være alene, folket støtter dig. Og så den næste variation, det er stadigvæk med stikkerne. Palæstina, vi vil gøre alt for dig. Aldrig skal du være alene. Så der er et bare stikker. Folket støtter dig. Palæstina, vi vil gøre alt for dig. Aldrig skal du være alene. Folket støtter dig. Palæstina, vi vil gøre alt for dig. Aldrig skal du være alene. Folket støtter dig. Palæstina. Og så tilbage til stikkerne, og så kan man køre det på den måde, bare for at få noget variation og dynamik i det. Jeg håber, at det er klart nok på videoen her, at det jeg lige kunne nå at lave. Ja, så håber jeg, at I får en god demo, og tak for at spørge om trommerne, og ja, den beholder I bare, det er jeres. Frit Palæstina, frigiv gidslerne og fangerne. Ja, kampen fortsætter. Styrke og fred til jer.